Jeg skal nu lige prøve at vise sådan ret hurtigt, hvad det er, jeg gør her, når jeg laver hudfarver. Jeg bruger, til at starte med, så bruger jeg brændt sienna, eller burnt sienna, og så skal det være mørkere, og så bruger jeg burnt umbre, det bruger jeg mest i skyggerne. Og skal det have en lidt varm glød, så bruger jeg calciumrød. Og det er sammen med det hvide, er det faktisk nok til at lave hudfarver sådan, til det meste. Og så kan man så selvfølgelig supplere med nogle sorte streger med noget sort bagefter. Jeg skal prøve at vise lidt af, hvad jeg gør. Her har jeg sådan prøvet at strege motivet sådan lidt op. Så kan jeg så gå ind og lægge lidt lyse områder på der, hvor jeg synes, det skal være. Det er bare sådan lidt på gefühl. Det er ikke så meget, at man skal kigge på, om man kan gøre det helt lige sådan. Her er det mere teknikken i, hvordan man kan gøre det. Når jeg så har gjort det, så tager jeg sådan en kost her, og så glatter jeg simpelthen det hele ud. Og så passer jeg selvfølgelig på, at jeg holder, at jeg ikke trækker de mørke striber ind over det lyse. Så lige her, der har jeg, i stedet for at køre ind over øjet her, hvor jeg får det trukket ud først, så kan jeg modellere lidt i det. Og så få det styr på det inde i de områder, hvor de farverne nu er. Jeg starter med det lyse først. Og så kan jeg lave huden så glat, som jeg nu synes, den skal være. Så heroppe, der kan jeg sørge for lige at børste fingrene, inden jeg lægger det mørke ind under. Op til fingrene. Så. That's about it.